Det er Ditte Young. Jeg står her på Fylde Strandgård i Hornslet med Ellen, Birgitte og Red Rebel. Din fjolle. Det er halvanden år siden, vi har været sammen på grund af covid-19. Og Ebe, hvad er der sket siden sidst for jer? Jamen, siden sidst, du hjalp os, så har Rebel debuteret i Grand Prix. Og også blevet kvalificeret til OL. Der har jo ikke været så mange stævner her på det sidste. Så han har lige gået to stævner, som har gjort, at han er blevet kvalificeret til det største af det største. Det er jo helt vildt. Det er vildt! Og det var i Holland og Belgien. Det var i Holland og i Belgien, ja. Ja, så bliver det spændende at se, om I får mulighed for at tage afsted. For som jeg kan forstå, så selvom man er kvalificeret, så er det ikke ens betydende med, at man nødvendigvis kommer afsted. Nej, det er sådan, at der er nogle kvotepladser til et land. Og et land som Norge er rigtig, rigtig dygtigt til OL. Og vi har jo ingen medaljechance. Så man skal lige, du ved, vurderes, om man synes, at det er gavnligt, at man tager afsted. Og alle, altså, der er mange ting, der spiller ind. Men det gør mig ikke mindre stolt, fordi den er kvalificeret til OL. Det er så I er så sindssygt, altså. Jeg er så stolt. Så sindssygt. Det er endelig tænkegang. Det er jo helt vildt. Ja. Hvad vil du gerne vide i dag fra ham? Jamen, jeg vil jo gerne egentlig høre, hvordan han synes, det har været at skulle afsted til stævner igen. Mm. Om han ved, at det er stort, det han har formået. Og så er jeg jo mega spændt på, om han selv kan mærke, at han har mere selvsikkerhed, når han er inde på konkurrencebanen, end han havde for lige knap et år siden, hvor han gik hans første Grand Prix. Ja, der sagde han noget med, at han var usikker til mig eller et eller andet, ikke? Ja, lige præcis. Ja, okay. Okay, så du ved jo godt, at jeg jo bare sætter ord på det, som han sender til mig energi, men han siger jo ikke noget, ikke? Bare lige sådan, så vi er den helt på det rene. Men når jeg tager telepatisk kontakt til ham, så vil han rigtig gerne. Åh, du er sød, er du. Jamen, så siger han, eller jeg spørger, hej, vil du tale med mig? Så siger han, jamen, det har vi jo hele tiden gjort. Altså, vi var jo i gang i sekundet, i du kom herind, så havde vi den kontakt, ikke? Og hvis jeg skal sådan sætte ord på den måde, han taler, så er det, hej, Ditte! Åh, det var så hyggeligt at være her i Grøn. Så er det sådan, han vil tale. Vi taler altså om en bassedreng her, der er 16 år. Det kan man jo ikke helt mærke på dig, at du er inde i hovedet, vel? Der er du ikke så gammel. Og jeg spørger ham så, hvordan han havde det med at være... Han beskriver, at han synes, det var rigtig, rigtig sjovt, at han var meget excited om at det at komme afsted. Så jeg mærker ikke, hvad er det her? Nu skal vi starte forfra. Men nærmest næ... Yeah! Take me out there! Så jeg mærker faktisk, altså han har overdrevet meget energi derude. Ja, det er faktisk sjovt, du siger. Man kunne næsten ikke komme på ham den første dag. Han kunne ikke stå stille. Og så var han simpelthen sådan, jeg skulle se det hele. Nå, hvor er du sød. Så, men det er jo ligesom små børn, som er kommet tilbage i skolerne igen efter corona, ikke? Det var bare sådan en, ej, hvor er det spændende, så er der det der, så er der det der. Hvad skal, altså, eller i barn i Tivoli, nu skal jeg prøve gyngerne, nu skal jeg prøve karusellen, nu skal jeg prøve rutsjebanen. Og jeg spørger ham så, hvordan han oplevede det at være inde på banen, og om han oplevede, nu er han på Grand Prix-niveau, om han mærker forskel. Ja, han hviler ret godt i det, EB. Han siger, eller sender til mig, jeg ved da godt, jeg er dygtig, han siger det. Han, for ham beskriver han, at jo, der er noget, der er svært, det skal jeg nok komme ind på, men beskriver, at det er legende nemt for mig, det her. Altså, det, for han har ikke oplevet forskellen fra at være fra MB til Intermediaire til Grand Prix. Okay. Altså, han har ikke oplevet det som de der hop, vi andre måske kategoriserer det som. Ja. Jeg fortæller ham, der er jo nogle øvelser, når man går til Grand Prix, du jo ikke kunne, da du var bare på mellemsvær, ikke? Mm. Han beskriver, at du har taget det så gelinde med ham, og han beskriver især, at han har, I har brugt meget tid på, at han havde en tendens til at falde meget på forparten. Så det handlede meget om at få ham til at arbejde rigtig godt med bagparten, før du overhovedet kastede ham ud i det der. Ja. Så det har været en naturlig flow for ham, eller en naturlig overgang, det er for eksempel at lave piaf. Ja, det var da godt. Giver det mening for dig? Godt. Så vil jeg sige, at han kunne jo sagtens have været en blærerøv og sagt sådan, se hvad jeg kan, så man lige mig, nu er jeg blevet Grand Prix-hesten. Det gør han ikke. Han er så ydmyg i det. Ja, altså, det er dejligt. Han er så rolig i det, men når han er på banen, er han stolt. Ja. Han ved godt, hvad han skal ind og lave. Og han mærker også, at du er stolt. Og det er nok det vigtigste. Når jeg mærker stolthedsfølelsen, så dig, den kommer fra. Og jeg er faktisk ved at begynde at tude nu, når jeg mærker, hvor stolt du er. Det er lidt ligesom at have et barn.
som blev student, eller den følelse af at være mor til en, man konfirmerer, eller nu får hun studenterhuen på. Ja, ja. Det er fuldstændig den følelse, han sender mig. Nu har jeg ikke selv prøvet det endnu, men det er super rørende. Og den stolthed mærker jeg, siger han. Evi, du ved jo godt, at jeg kigger på lateraliteten på heste, om de er højre eller venstrehåndet, og det er første gang, tror jeg, at jeg ser en af dine heste er venstrehåndet. Sådan som jeg tolker det, altså han arbejder bedst på venstre, til venstre, ikke også? Og det han viser mig, der så bliver svært for ham en gang imellem, det er, når han skal ud i de her etter-chancemangerne. Fordi han viser mig, hvor meget nøje præcis du skal arbejde ham, det skal alle jo. Men det kræver virkelig, at du har skulderen på plads, inden at du smækker ham ud i den etter. Ja, ellers så bliver det så vildet. Fuldstændig, men, så bliver han slangegang. Men det er sjovt, fordi vi har øvet, det er en af de ting, vi har øvet rigtig meget. Fordi ja. De var godt nok, det lignede, vi var lidt fulde. Ja, eller han tabte skulderen, og så skal han op igen. Sådan, wow. Men det har været så sjovt nu her til stævnerne, han har været. Det var snorlig, altså. Men det er jo fordi, du har forstået, at du hele tiden skal flytte vægten over på højre skulder, for han kan tage etteren. Er det ikke rigtigt? Jo, det er sjovt, du siger det. Fordi, og det er jo ikke, altså det er jo marginalt, ja, vi taler om. Det er jo ikke store forskelle egentlig. Men ja, det er rigtigt nok. Altså. Nå, var det godt for dig? Nå, det var godt. Han beskriver, at du meget gerne vil være opmærksom i galoppiruetterne med hans højre skulder også. Altså, det bliver et problem, at han kommer til... hvis han skal lægge nakken på sned ordentligt, jeg aner ikke, hvordan galoppiruetter ser ud. Jeg føler selv, at jeg skal sådan arbejde højre skulder sådan lidt ind og frem, du skal når jeg skal rundt til højre. Rundt til højre, også fordi det er en ting, som er mere problematisk for ham, fordi han er venstrehåndet. Ikke? Ja. Men venstre, ingen problemer. Altså, der sidder den lige i skabet. Det er den højre, der bliver sådan lidt mere, vi skal kæmpe lidt for den. Lige arbejde. Ja. Ja. Jeg spørger ham lige, hvad kan du ellers gøre? Okay, det her det bliver meget teknisk, men det synes jeg jo er fedt. Det her det handler rigtig meget om, at når du arbejder ham i en galoppiruette til venstre, der kan du godt kigge ned, afspænde hænderne, sænke skuldrene, men når du arbejder med en galoppiruette til højre, eller bare piruetten til højre, der kommer du simpelthen der må du ikke kigge ned på ham. Nej. Det er faktisk det, der er forskellen. Ja. Der skal du kigge lidt mere, du skal rette din overkrop lidt mere op og kigge frem. Og så få ham til at lave den. Fordi når du kommer til at kigge ned, altså skråt ned, fordi du vil se, om du arbejder ordentligt med skulderen, der forhindrer du ham i at flytte den højre skulder. Okay. Giver det mening? Ja, og det er måske der kan gøre marginalt, om den bliver lille nok, eller om den bliver lidt for stor. Egentlig, ja. Og det er bare hagen op, eller ja. Og ellers så sidder den der. Altså det, han siger med passage, det er, at han bliver faktisk en lille smule frustreret over at blive tilbageholdt i sin energi. Ja, han beskriver, jeg skal nok gøre det, men der er sgu ikke meget til, for jeg har lyst til at løbe ud af den, og så galopere i stedet for, ikke? Så passage, jeg skal nok gøre det, men puha, ikke? Og jeg spørger ham så, hvad kan mor her gøre for dig, at det bliver nemmere? At du puster ud for ham. Fordi han har opbygget så meget, I er jo så forbunden, ikke? Ja. Og han har opbygget så meget energi for at komme ind til at lave passage. Ja. Så at den energi skal ud, og han kan ikke gøre det. Så det, der sker med ham, det er, at han spænder for hårdt op i nakken. Ja, det gør han også. Ja, i passagen. Mm. Så det, du kan hjælpe med, det er, at du så bare... Okay. Fordi så tager du trykket. Okay. Det har jeg ved, det vil virke, Evi. Jamen, altså, jeg skal nok prøve. Ja. Jeg har overgivet mig til, at du kan nogle ting. Når jeg nu viser ham, eller spørger ham, hvad med piaf? Kan du tage 15 trin på sted? Så viser han mig, huha, jeg skal godt nok koncentrere mig. Jeg kan godt, men jeg har sværere ved at træde ordentligt igennem på min, og det er lidt mærkeligt, venstre skulder. Så det er som om, han falder ned til højre, og så skynder han sig over på venstre, og så bliver han forskrækket. Så falder han ned til højre. Altså, det er den venstre, der bliver problemet i piaf. Men du skræmmer mig. Hvorfor det? Fordi det er rigtigt. Jeg spørger ham lige. Ej, du kan jo ikke blive skræmt, når vi har prøvet det. Nej, det gør jeg jo lidt alligevel. Fordi der er sådan nogle ting, så tænker man. Ja. Og så... Ja. Så overbeviser du mig igen, når man tager mig rigtigt, altså. Hun kan stadig tale med dyr. Kan du fikse det? Ja. Oh, jeg skal være endnu mere opmærksom på, at han skal være lige. På bagparten. Inde i piaffen. Men er det hans måde form for lige, eller er det lige? Altså,
Fordi hvis han er lidt skæv, så føler han det vel lidt anderledes, eller? Ja, det er et godt spørgsmål, og det vi taler om lige nu, fordi nu bliver jeg nødt til lige at vise dig en Birgitte, hvad han mener, at han går skævt med bagparten ind i piaf, og så får han svært ved at arbejde med den venstre skulder, og træder ikke ordentligt igennem i piaf, og det sagde du også, det kunne du godt genkende, ikke? Ja. Okay, det er begge dele. Det er ja, okay. det er så fint. Det er begge dele. Det er både for ham vil det være lige, men der er også det reelt set, at han er en lille smule skæv. Ja. Og noget af det, du gerne vil arbejde på med ham, især op til alt det, I skal nu øve det i forhold til piaf, ikke? Det er at være meget opmærksom på, at du ikke kommer til at falde ned på dit venstre sideben. Fordi han beskriver, generelt set hænger du på venstre. Det falder mig jo meget fint, at du gør det, fordi jeg jo også i forvejen... Men jeg har hoftedysplasi i min højre hoft. Ja, så det er derfor... Så derfor er jeg jo en lille smule skæv. Så. Okay, men... Og det, okay, og fedt, at du er opmærksom på det, fordi... jeg vil i hvert fald prøve at få afspændt dit højre, og nu viser jeg nogle øvelser bagefter, ja. Højre bækken meget mere, inden du træner med ham, når I skal ud og lave de svære øvelser. Ja. Ja. Altså, det jeg tænkte lidt på, det var jo, altså, vi ved jo, at for at komme til et OL Japan. I Tokyo, så skal man jo flyve. Ved han, hvad det vil sige at flyve, og hvordan, hvad, har du nogle tanker om det? Han beskriver, nej, jeg ved ikke, hvad det vil sige at flyve. Nu viser jeg ham, at han kommer ombord, altså, at flyve er, at han kommer ombord på en flyvemaskine, ikke? Ja. Og der vil være store... bokse, kan man sige, ja, til ham, ikke? Og han spørger, om kommer han til at stå alene? Og så siger nej, det gør du ikke. Man låter i hvert fald ikke et fly med en hest. Det vil være åndssvagt, ikke? Ja, han beskriver, hvis bare ikke jeg står alene, så er det fint nok, for jeg er sådan en social kind of guy, siger han. jeg bryder mig generelt ikke om at stå alene, siger han. Så det vil jeg heller ikke gøre ombord på et fly. Og så fortæller jeg ham, jamen hvis du kommer afsted, så er du med alle stjernerne, fordi at det er jo så Dansk Rideforbund, eller hvad? Jamen det er jo, hvad hedder det, alle nationerne, eller mange nationer, der flyver sammen. Ja, selvfølgelig, fordi det er dyrt at sætte sådan en flymaskine i gang. Så der er mange stjerner med ombord. Og så siger han, altså, så du siger, jeg er en stjerne. Og så siger han, ja, det gør jeg, at du er en af dem. Og der kan man sige, han har jo ikke det der ego, og det synes jeg er så sødt. Ja. Han har jo ikke egoet i, yes, I know, jeg er en af stjernerne. Men mere sådan, nå okay, så jeg er også en af stjernerne. Men det er faktisk sjovt, fordi man kan mærke, fordi han er jo hængst, men han har aldrig været specielt hængstet. Nej. Men det er han nu. Ja, det er det. Det er sjovt. Han beskriver, at det har noget at gøre med, at en ting er, at have været i daycare herhjemme, men det, at foråret er på vej, det er helt ærligt også noget at gøre med sæsonen. Ja, men han er mere hængstet, end han har været tidligere år. Han har jo haft ham i 5 år. Okay. men han beskriver det der med at have været i daycare, og nu skal der til at ske noget. Jeg kan godt mærke spændingen omkring mig. Det gør også, at det bliver påvirket af. Og det er jo selvfølgelig logisk nok. Jeg spørger ham, hvad han vil synes om at komme til OL. Desværre bliver jeg nødt til at sige, hvis, så vi ikke er for skråsikre, ikke? Jeg viser ham, fordi for ham er OL bare et stævne. Ja. Altså, så, det er godt, hvad vi andre tænker, olympiade. Det er jo det samme. Men for ham er det sådan, altså du mener stævnet, siger han. han beskriver, at det vil han glæde sig til, og helt ærligt også, at han håber, at han kommer afsted. Og grunden til det er fordi, at han også mærker din energi, ikke? Han mærker det, at, og det ved jeg ikke, for jeg har aldrig været til et OL, men man står sammen på en helt anden måde. Det ved jeg heller ikke. Men så må du skrive til mig dernede fra, det er fuldstændig rigtigt, der er en anden hold spirit dernede. Ja. Fordi så kan man sige, så er det dressurteamet, og så uanset hvad land man er fra, og man konkurrerer mod hinanden, så er I dressurrytter. Og så er der nogle andre discipliner dernede, der ikke har noget med hest at gøre. Så på den måde er der en ekstrem holdånd omkring det at have hest, og være stolt af det at have heste med dernede. Ja. Ikke? Og den del vil jeg gerne prøve. Nu er det jo ikke det hele, vi har taget med på video her, fordi der er noget, der er mere privat end andet, og så er der alt det tekniske og sjove, må folk jo gerne følge med i. Men hvad synes du om det, vi har været inde på i dag? Jeg synes, det er mega cool, at igen, at du kan se de ting, som man har arbejdet med. Damer! At du kan se de ting, som vi har arbejdet med, som han også beskriver, som at have været svært. Du kan komme med nogle ting, som man måske ikke sådan helt selv har tænkt på, for vi har jo altså prøvet og fejlet og prøvet og fejlet og prøvet igen. Så er det jo bare fedt, at der kommer nogle flere værktøjer, som jeg nok skulle have reddet i lang tid.
for at prøve at finde ud af på egen hånd. Og så synes jeg jo, det er helt vildt hyggeligt, at han også synes, det er fedt at være afsted igen, og at han også har savnet det. Ja. Og jamen, han er jo bare en kammerat. Ja, han er. Og mere end det.